har et rigtig godt tæt bånd med lærerne. Og de behandler ikke en som om, at man er sådan en elev. Eller de behandler en, som man er. For eksempel det med lektierne. Det, at vi skal lave det på skolen, det synes jeg er meget bedre, end at lave det derhjemme. Selve arbejdsmiljøet, det er også meget bedre end normale folkeskoler. Altså, vi arbejder meget i grupper. Vi arbejder meget socialt, og det er godt jo. Folk har det fedt med hinanden, og det synes jeg også, vores klasse og vores årgang har haft. Og vi fungerer også med nogle folk fra andre årgange og sådan noget. Det er ikke så opdelt, som det kan være på mange skoler. Altså, vi har meget mere teknologi på den her skole. Vi har mange computere, og vi bruger ikke normale tavler. Vi bruger whiteboards. Efter skoletiden, der har vi op på øverste etage noget, der hedder Open Learning, hvor der er sådan et kæmpe stort rum med en masse computere, hvor der foregår sådan noget lektiehjælp en gang imellem, eller næsten hver dag. Og det synes jeg er rigtig godt, for der er rigtig mange, der får brug for lektier. For lektiehjælp. Det, jeg synes er rigtig fedt, det er blandt andet det gode forhold mellem lærere og elever, at man føler, at man kan få støtte derfra, og ikke har et anstrengt forhold til de lærere, som man trods alt skal bruge en god del af tiden sammen med. Jeg kendte ikke så mange, der startede her på gymnasiet, men lærerne har taget rigtig meget hånd om det, og det har hjulpet mig rigtig meget. Der er heldigvis nogle midterrum ude på gangene, hvor der er sådan en hygge, hvor vi lige har fået nye sofaer blandt andet. Og det er rigtig lækkert, altså at man kan lige komme ned på jorden igen efter undervisning og sådan noget, lige tænke ting igennem og få snakket med vennerne om noget helt andet for igen at koble af. Jamen så synes jeg, det er fedt, at niveauet det er et højt niveau, man kan mærke det. Selvom det kan være, at karaktererne måske ikke lige kan følge med altid, ikke? Så er det rigtig, rigtig godt. Så generelt synes jeg, at lærerne er rigtig godt forberedt. Det gør så, at jeg får meget mere lyst til at lære. Men her på gymnasiet, der føler jeg virkelig, at hver dag lærer noget nyt. Så det betyder rigtig meget. Jeg synes ikke lige, fravær og sådan noget, det har jeg ikke lyst til at have så meget af. Men så synes jeg også generelt i timerne, man får lov til at sige, hvad man synes, og man får lov til at sige sin mening. Og det er også noget, lærerne har vægtet rigtig højt, at man tør at lave fejl i timerne. Og man tør ligesom at være sig selv og sige, hvad man selv synes, og ikke hvad en anden i klassen synes, man bør synes.